Nu vil jeg lige gennemgå, hvad der skal til for at opsætte det her på det viste, altså en remote access til en server. Hvis jeg indtil videre har kørt det hele på den samme PC, så er det måske lidt mere realistisk, at der et eller andet sted i en kælder står en server, som vi skal kunne tilgå, måske til vores PLC-maskine og måske til en kontormaskine, noget Excel-udlæsning. Så for at vi kan gøre det, så skal serveren altså sættes op på en bestemt måde. Og her er i hvert fald én mulighed for at gøre det. Jeg ved, at de nævner en lidt anden metode i Siemens tegnmateriale. Men her er i hvert fald, som jeg vil gøre det. Jeg starter med at gå ind i vores SQL Server Management Studio. Logger bare ind helt almindeligt. Hvis vi siger, at jeg gerne vil have adgang til for eksempel i IntroDB, den der, så skal jeg oprette en ny bruger, som jeg skal kunne logge ind med over i på en anden PC. Først så skal jeg ind i Properties, og så skal jeg have givet en adgang til Allow Remote, altså at vi kan tilgå den fra en anden computer. Udover det, så er der inde i Security, der vælger jeg i hvert fald den her SQL Server og Windows autorisation. Altså når I bare kører på jeres egen, så kører den bare på jeres egen Windows kode, men I kan også vælge den her SQL Server autorisation. Skal vi se om den her, den bliver der. Ja. Så det ser jeg lige ok til. Nu skal jeg så have oprettet en bruger, som den skrev, så skal jeg lige genstarte, det venter jeg lige med. Ind under Security, Logins, så vil jeg godt have en ny bruger, som jeg kan bruge til at tilgå databasen udefra. Jeg kalder den bare for Jesper. Og jeg vælger her, at det skal være SQL Servers login system. Det andet kan også fungere, så skal man så bare til at oprette nogle remote brugere fra Windows osv. Jeg synes, det er nemmest bare at gøre sådan her. Så kan alle egentlig logge på, hvis bare de har kodeordet. Sådan der. Og det er egentlig det eneste, jeg lige gør i her. Så går jeg ind på databaserne. Jeg tager lige properties på den der. Jeg skal ind og sige, at det er Jesper, han må også tilgå den her. Owner. Så finder jeg lige den nye bruger. Den er der. OK. Okay. Man kunne egentlig også have gjort det inde under selve brugeren. Der er noget, der hedder User Mapping. Det var nok lidt hurtigere. Der kan man vælge at krydse af, hvilke databaser, der skal være adgang til. Og egentlig også, hvad man skal kunne osv. Men altså, nu har jeg i hvert fald adgang til den der IntroDB. Okay. Og vi skulle have genstartet databasen. Så kan vi prøve at logge ned. Vi kan lige prøve at teste, om vi kan logge på med den nye bruger. Det er nok en meget god idé. Så i stedet for at vælge den her Windows autorisation, så vælger jeg lige SQL Server. Og så vælger jeg skrive Jesper. Og så mit kodeord. Bum, det kunne jeg så ikke. Okay. Det var da mærkeligt.
Men så er jeg logget på som Jesper. Vi prøver lige igen. Det var da mærkeligt. Altså enten som normalt Windows eller den her SQL Server. Og så er det altså det samme login, I skal bruge på den anden PC. Godt, det virker. Så skal vi ordne lidt andet. Vi skal over i noget, der hedder SQL Server Konfigurationsmanageren. Og sat serveren op. Her kan I se, hvad der kører. Hvis SQL Express kører, det er den, jeg er inde og rode ved. Så går jeg ind her. Protokol for SQL Express. TCP/IP protokol, den skal jeg have enabled. OK, igen skal jeg lige genstarte, det gør jeg heroppe. Og så går jeg herind. Så går vi ind under IP-adresse, og så helt hernede. Og så for at kunne styre, hvilken port vi kommunikerer på, så tager vi ikke dynamic port. Vi tager lige og sletter den. Og så siger vi her 49170. Altså hvorfor det lige præcis er den port, det må jeg spørge Torben og Rauf om. Men altså nu er det en fast port. Der skal ikke stå 0, den skal være blank. Og så skal der bare stå det her. Så nu kører vi altså igennem den her port. Kan vi styre vores adgang? Ja, ja. Den skal genstartes igen. Hvad det gør vi lige? Sådan der. Så nu har vi sat vores SQL Server op til at køre igennem den her port, og vi har sat vores user op, så han kan få adgang til IntroDB. Så lukker jeg bare den her. Og så skal vi lige sætte vores firewall op, således at vi kan tilgå databasen gennem den her port. Og jeg skriver bare her firewall. Det kan jo godt se lidt anderledes ud i jeres, hvis I kører med Windows 10. Men I skal altså have fundet den, der hedder avancerede indstillinger. Den er derinde et eller andet sted. Og så en ny indgående regel. Jeg tror også, I har rodet med det her med Torben. En ny regel. Ikke et program, men det skal være en port. Og det skal være TCP, og et bestemt port, det er jo så 49170. Næste. Næste, næste. Et navn, vi kalder den SQL. 49170. Udfør. Så det betyder, at når vi får en anden PC, kalder gennem den her port, så kommer vi ind i gennem firewall ind til vores database. Så skulle den være slået til, og så burde vi egentlig være klar til at, hvad skal vi sige, nu har vi sat det her op, nu kan vi gå på enten vores WinCC datalogger eller vores Excel kontormaskine og tjekke, at vi har forbindelse. Så det vil jeg lige gøre i en ny video, som så kører fra en anden maskine.